Du behøver ikke stage op. Tag en video på så. Så er det. Go! Lige så højt for mig, det er På vej, ikke? Du må faktisk sige, det var faktisk på den der side. Den der op for ende, den her. Ja, den der på toppen? Ja. Og ikke hvad hedder det, den der lille glaskuppel, der vi var inde i går. Men det var også. Det var, jeg fik en toast. Ja, præcis. Det var, fik en toast. Ja, det var god. Det var fandme et lækkert sted. God udsigt, og det var... Derfor er jeg blevet så mørk. Det er sgu stadig godt. Det er sgu stadig godt. Ja, tak. Det er en spændende tur, vi har ude på her. Jonas er lige faldet. Men jeg tror, vi når det lige akkurat til Spar. Kommer han her. Kom så, Jonas. Du har den! God damn. Så er nu til at lave sådan et indhak. Jeg skal sådan et indhak i folken. Indhak? Ja, det er gruppen, ikke? Kom den sådan der ned i den. I den sad jo på en vinkel. Ned i den? Nå, lad os køre. Jeg har ikke lavet skidskolen der, vel? Er der med? Det er svin her. Luk og tog der. Kan det ikke lukke med hjælpen? Ja. Der er nogle hurtige svin. Den ned, hvor man hurtigt svin. Der kommer der. Det kommer dernede. Bare lidt efter. Ja. Det ser også godt ud. Også en god fart på drengen. Ja. Hvordan? Sådan, Sebastian! Hvordan? Ej, det gør mig. Nej, sådan jo. Det er meget mere behageligt. Så kan du sidde i næste show. No. Resten er en god sang, det er. Og alle bliver taget, hvis jeg går til TikTok. Sindssygt safe, du var ved at lave der. Er benene okay? Hvad er det? Her.
Ja. Det tror jeg vist nok, man kan. Dennis, din champ. På anden dag tager han lige nattekørsel. Men han har kørt nattekørsel i 300 meter nu, mand. Ja. Bare på drengen. Sindssygt. Du er blevet modig nu. Du er blevet modig nu. Ham der. Som man så får i, og så får du så yderligere spiritus i. Så når du så tager shotet, så drikker du efterfølgende, så du får shot. Ja. Nå, det er rigtig godt her. Du er så fucking stærk! Ja. Du er så stærk! Sådan. Film ham! Han er så fucking stærk! Simon, du er så fucking stærk! Det er vandet. Den falder nu. Simon, du er så fucking vild! Landhold! Ja tak. Vi skåler nu! Godt fiber! Hvad har du at sige til Thomas? Ja. Skal jeg mere? Ej, sig det. Mere. Sig, du elsker Thomas. Jeg elsker dig, Thelma. Verdens bedste. Sig det igen. Du er verdens bedste. Siv under stiv. Det er meget mere behageligt. Så kan du følge med en show. Det er klosterjord på nyt niveau.
Das ist because diesel er brillen.